velkommen til alle sammen. Og velkommen. Jeg håber, I nyder det. Det er godt. Jeg vil godt sige jer rigtig hjertelig tak, fordi I kommer og pynter vores rigtig, rigtig fine rum her. Byens rum er jo et centralt omdrejningspunkt for byens borgere og gæster i byen. Og det er et vigtigt signal, som vi har fået kunne sende her nu, at vi endelig har fået sådan nogle flotte udsmykninger. Om det så er glasfigurerne, om det er træpanelerne, som sidder op langs på vores vægge. Jeg ved, der også er et ur, der kommer op på et tidspunkt, og det synes jeg i særdeleshed er rigtig, rigtig flot lavet. Det er et vigtigt signal at sende, fordi at det jo ikke kun er borgerne i byen, der skal bruge det her. Det er rent faktisk også alle de gæster, vi forhåbentlig i fremtiden også kan komme til at komme med og se det her. Og jeg lige har lagt energi og lagt en masse arbejde i at lave det her utroligt flotte stykke arbejde. Det er vi utroligt taknemmelige for. Men det sker jo ikke uden et samarbejde. Og samarbejde, det har vi jo selvfølgelig haft med, hvad hedder det, handicap, bo og beskæftigelse. Og beskæftigelsen, det er den, som Linda Ure, hun står for. Og jeg ved, at hun også lige vil sige et par enkelte ord til det her. Så værsgo og velkommen. Jo, tak. Og jeg vil jo gerne sige på vores alles vegne i forhold til finansieringen. For det er en finansiering, det her, fordi at der er både glas og der er malerier. Og som nævnt, så er det mig, der lige skal sige et par ord. Og vi er rigtig glade for, at vi kan få lov til at være med til at forskønne og være en del af det her kulturliv og forening og handelsdansliv, der er her i Øllegod. Og kultur, det genererer jo kultur. Fordi det hele det kom sig af, at vi havde åbent til late night, og så kommer Thomas, han har sikkert fået opgaven fra Handelsdansforeningen, om at det her det skulle forskønnes. Og han kommer så og spørger, om vi vil være en del af det. Og det vil vi selvfølgelig gerne. Der er en masse kreativ personale og en masse kreative medarbejdere, som bare gik i gang med den opgave. Og det har været en super god opgave, har jeg i hvert fald både set og hørt. Fordi der har været nogle rigtig gode udfordringer i den. Der har været udfordringer i forhold til de her plantekasser, som der nok snart skal nogle planter i. Udfordringer i form af, at hvordan fik man lige sådan en kasse sat sammen, som var helt lige, og der kunne komme jul under og sådan noget. Så inviterer man bare en tømmer på kaffe, og så laver han en demomodel, og så kan man ellers selv. Det var jo sådan, I gjorde det. Og udfordringer i forhold til med glas og sådan noget har der også været. Men det har I klaret. Og selve processen i det har også været, at Thomas har ikke haft en deadline, der har ikke været en frist for, at I skulle aflevere det. Så det har været en rigtig god proces med, at I har kunne eksperimentere i den periode, hvor I skulle lave det her. Og så har I kunne hænge det op lidt efter lidt. Og det, jeg oplever i hvert fald, at I har fået meget, meget stor ejerskab i det her, fordi det har været sådan rigtig god proces. Og resultatet, det synes jeg sagtens, I kan være stolte af. Hold da op, hvor er det flot. Det er super godt. Så vi vil endnu en gang gerne sige tak for, at vi får lov til at være med i Ølguds liv. Og også kunne vise, at jamen, vi kan altså også noget. Og vi vil da gerne opfordre til, at der er andre, der henvender sig til enten energishoppen eller ned på energivej, til at vi kan få sådan en bestilling igen. Jeg skal også lige huske at sige, at jeg også, for vi vil arbejde jo for Varde Kommune, at vi faktisk også er lidt stolte af, at vi arbejder lidt for naturen, fordi at Vardes nye vision, som jo ikke er kommet ud helt offentligt endnu, men det gør den nu her om nogle få dage, den hedder vi, og så streg, naturen. Og jeg synes godt, vi kan sige, at vi genbruger i naturen. Vi har virkelig genbrugt det,
alt er genbrugsmaterialer, og det er det hele, som, som vi laver det af. Så der har vi også, synes jeg, i hvert fald opnået nogle mål der. Så ja, så skal jeg også lige huske at sige, at vi faktisk også er rigtig glade for, at vi lige kan være hernede. Fordi at jeg var nede på Musikhuset her for et stykke tid siden, og så kommer jeg og snakke med nogen, og det er jo nede i Esbjerg, så kommer jeg og snakke med nogen, som, som faktisk arbejder i udlandet. De spørger så, hvad jeg laver. Nå, men jeg fortæller så, hvad jeg laver. Jeg arbejder i, i beskæftigelsen, og så nævner jeg Ølgod. Ølgod, siger de så. Jamen, Ølgod, det er jo der, hvor der på torvet står en stor pagode, og hvor man får landets bedste burger. Yes, det er jo bare fint. Og her er I også repræsenteret, så, eller, og her er vi repræsenteret, så jeg tænker, at det er da en stor gave. Og tak for det. Ja, og det var mine ord.